Hej YouTube. Hvor du lægger lige. Det her det er Nikolajs server. Det lægger ikke så meget. Det er bare min computer, som ikke kan tåle Skype og skærmoptagelse og alt sådan noget om Minecraft på samme tid. Men det her det er Nikolajs server. Den er rigtig fed. Jeg lægger IP'en i description. Ja, jeg lægger IP'en i description. Her har vi en skraldespand/suicide. Så det er der tit for. Upsi. Jeg fikser det lige. Ja. Og det er lækker. Ja. Men det er Nikolajs server. I må meget gerne komme ind og join den. Og ja, hvis I er followers eller sådan noget, så kan det være, det ved jeg ikke helt med Nikolaj nu, så kan det være, at I får rabat eller sådan noget. Men det bliver ikke meget, fordi han skal jo også bruge penge til at holde serveren oppe. Men ellers så vil jeg sige tak for i dag. YouTube. Vi ses. Hej hej. Hej.